efterårsferie, juleferie, påskeferie, hvad hedder det, himmelfartsferie, jeg ved ikke, sommerferie. Vinterferie. Har jeg sagt vinterferie? Nu har jeg sagt. Rektor, tror jeg. Henrik og Martin. Er det ikke Martin og Henrik? Jeg vil beskrive hende som store patter og god røv og ja, lidt dirty. Yes. Lyshåret. Mellemhøj. Nøgen. Hvad? Har du mere? Jo, hun har store bryster. Ja, mere der karakteriserer hende. Hun er pæn. Okay. Og bandana og tatoveringer. Og sådan en ring i næsen. Og så en meget bruncreme på. Så jeg rejse verden rundt, tror jeg. Ja. Sæt dem ind på en konto og leve renterne. Køb en bil. En stor bil. Og holde mega fed fest. Mest fordi jeg kunne. Altså lidt som mennesker, bare lidt dummere. Ja. Og de er meget behårede. Ja, og så har de meget fladt ansigt. Du beskriver noget om deres adfærd, hvordan de bevæger sig i forskellige miljøer. Ja, de går på alle fire, og så ja, så meget primitivt. Ja. Jamen, han er jo høj, og så er han lidt muskuløs, og så er han jo... så er han jo skovmandskab. Så er han ser mega godt, og så er han også sød. Han er pierced, og så har han hanekam, og så går han i sort lædervest, og så har han en stor motorcykel. Henrik og Martin. Ja. Henrik og Martin. Martin og Henrik. Umoden og irriterende lille. Altså 2 år yngre end os mindst. De ved ikke så meget om så meget. Yes. Det er bare lige at få den i røven. Den er stor, sort, aggressiv. Det er det. Okay. Martin og Henrik. Er det Henrik og Martin. Oh yeah. Altså, jeg er bare så mange negative ord, du kan, som man kan bruge på en person. Okay. Dum og uhensynsfuld og han er nemmere til sød. Irriterende. Sidste ord. Jeg kan ikke komme på nogen. Det er helt blank. Okay. Du. Susanne, Malene, Ole, Karl Christian. Det er bare lige at få den i røven.